Hej venner, velkommen til den video. I dag vil jeg bare lave sådan en, hvad hedder de? Altså, det er ikke sådan en let's talk about, det er bare sådan en, hvor det er, at jeg fortæller, hvad jeg godt kan lide. Lad os kalde den Tid med Emma. Jeg ved ikke, om det bliver en ny serie, som jeg starter op her på kanalen. Men i hvert fald har jeg lige fået den her lækre hestepude, fordi jeg elsker heste. Men jeg har gået til ridning før, men jeg må ikke gå til det igen, fordi jeg er stoppet. Det var meningen, at jeg ville lave en vlog her i morges, men min telefon, den var bare helt død. Så I må altså bare lige nøjes med det her. Ja, og så har jeg fået den her lille fine genstand. Altså, jeg kan bare ikke passe den. Ja, det er bare det. Men hvis I kan høre noget musik nu, så er det bare min mor. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det er bare min mor. Ja, jeg filmer igen senere, for jeg skal nemlig have ryddet alt det der op. Alt det der.